Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag har jeg min storesøster med og min kusine Ida med. Vi har lavet en sketch af forskellige typer søstre. Sådan både lillesøstre og storesøstre. I år der var rigtig meget den her. Ja. Men måske kan I relatere til nogle af tingene bare sådan en lidt mindre. Ja. Og så skal det også siges, at vi ikke er søstre alle sammen. Altså vi to er søstre, men det er vores kusine. Ja. Men i den her sketch, der spiller vi bare, at vi alle sammen er søstre. Så hun er midterbarnet. Nej. Hun er midterbarnet. Ida er midterbarnet, Mathilde den yngste, og jeg er så den ældste. Overdrivelse fremmedforståelsen. Ja. 100% for sjov. Jeg kan ikke tage det alt for seriøst den her video, fordi den er altså. Vi er måske lidt dårlige skuespillere. Jeg husk at skrive sådan ned i kommentaren nogle flere sketch-videoer, og bare ikke lige taget alle videoer i der, som I lige kommer i tanke om. Jeg håber, I vil nyde videoen, så jeg egentlig bare komme i gang. See you! We're going on a trip in our favorite rocket ship. Ved du egentlig, hvad kvadratbogen af pi er? Jeg mener, det er 1,7725. Hvad vil du nu? Vi skal lege. Vi vil lave lektier. Jo, jeg vil lege. Jamen, I giver andre lege. Men vi har ikke tid. Jo, I har. Jo. Henter bare. Prøv at høre, vi siger. Vi har ikke tid. Ja, du får denne her. Du får denne her. Og så, du hedder Laura. Du hedder Camilla. Jeg hedder Sofie. Prøv nu at gå med dig. Hold op, vi prøver at lave lektier. Smut. Jamen, så siger jeg det bare til mig. I skal lege med mig. Ja. Hey, hvor er I det egentlig henne? Så er altid ude at shoppe. Hun var også ude at shoppe i går. Okay, det er noget, der lige er sket. Prøv at se den her trøje. Den er flot. Den er ikke bare flot, den er totalt flot. Og den koster kun 500 kroner. Jeg bliver nødt til at have den. Så er der den her trøje, ikke? Den er utrolig flot. Men jeg var sådan, om den skulle sidde tight, eller om jeg skulle have en, der var sådan lidt oversize, sådan lidt street, forstår du mere? Så jeg blev nødt til at købe to, ikke? Så jeg har to. Fordi så kan jeg have en, hvis det skal være lidt oversize. Og så har jeg en, hvis det skal være sådan lidt tight, ikke? Og der er også de her bukser her, ikke? De koster kun 1.200 til jer. Hold kæft, det er billigt. De er fra Kenzo, så det. Ej, jeg kan ikke lige finde den, men så købte jeg den her kjole, ikke? Den bliver jeg bare nødt til at have. Jeg købte den i Vermuda, ikke? Så jeg kæft, den er flot. Der tog jeg den på, ikke? Og tænker, den bliver nødt til at have. Så købte jeg den. Og så gæt hvad der skete, der kom hjem. Jeg fandt ud af, hvad jeg havde. De er ikke samme størrelse, du ved. Altså, jeg har tabt mig siden, du ved. Jeg havde den anden kjole. Så jeg har en, der er lidt oversize, ligesom før, ikke? Skal jeg lige hurtigt hjælpe med? Jeg skal lige hurtigt have det her. Har du brug for hjælp til det? Nej, det er ikke bare. Nej. We're going on a trip in our favorite rocket ship. Oh my god, se her. Oh my god. Seriøst? Ja. Hvorfor? Ja. Oh my god, må jeg holde den? Pas på den. Ja, jeg skal nok. Ja. Jeg er bare mega glad, okay? Hanna, ikke? Hun har lige postet et billede på Instagram fra dengang vi var backstage til Sean-koncert. Det var der, hvor det var, at mor og far betalte hende, så vi kunne få lov at snakke med ham. Det var bare fantastisk. Ej, jeg har seriøst også lyst til den der MacBook. Seriøst, jeg har. Altså, jeg har allerede 14.000 nu, ikke? Og jeg vil gerne have den store. Gud nej, vi får jo de der 2.000 i morgen. Når jeg tror, jeg laver penge. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Ja, og ved I hvad? Jeg fik i sidste uge, der fik jeg en 50'er af mor, og jeg fik lov til at bruge dem alle sammen. I sidste uge, der fik jeg en iPhone 7. Var det ikke der, du hellere ville have plusserne? Så var jeg sådan, jeg vil hellere have iPhone 7 Plus, ikke? Den skal også være guld, ikke? Og det ved vi jo alle sammen godt, at det sidder hjemme. Ja, vi har også lige været nede og blandet en hel pose slik. Ja. Og så skal vi have en popcorn. Så vi begynder at starte. Ja. Nå, men altså, sker der så noget spændende i dit liv? Lad mig høre. Du ved godt, ham der Jonas fra min klasse, ikke? Vi begyndte at snakke lidt sammen. Spændende, hva'? Ja, jeg venter faktisk bare på en ringer. Hey, godt. Ida, det er din tur til oplæsning i dag. Mia gjorde det i går, kom. Jeg smutter. Hov, du glemte din... Lige meget. Sgu ikke nogen, der skal være sammen med min lille søster. Hej Jonas. Vil du være sammen med Ida i morgen? Nej, der skal hun noget. Vi skal søsterhygge, ja. Ja, nej, der kan hun heller ikke, så ja, jeg ved sgu ikke helt, hvornår hun kan. Nej, det bliver nok ikke noget med jer så. Ja, farvel! We're going on a trip in our favorite rocket ship. Hej, det er Sasha. Ja, hvad vil du? Altså, jeg tænkte, at du havde lyst til at lege her senere i dag. Lege? Det hedder sgu da være sammen. Altså, lege med Barbie, der du tænkte på.
Men fuck er der galt med dig? Vi er 11 år gamle. Vi skulle da snakke om make-up og sådan noget. Altså make-up med sminke. Jeg har lige fået en halloumi-læbstift af min mor. Fedt. Hvornår vil du så komme? Jeg kan komme lige om lidt. Husk ikke noget med Barbie-dukker og den der halloumi-læbstift. Okay, hej. Jeg har stille. Skal vi ikke sætte musik på? Jo, god idé. Fetish med Selena Gomez, den er altså mega god. Den er mega god, ja. I har seriøst verdens dårligste musiksmag, men vi skal høre noget sjovt. Kom så, everybody! Shawn Mendes igen! Hør fandme hele tiden. Det provokerer mig ikke meget. Nu provokerer hun bare ved at skrue op. Jeg kan nærmest den der sang i hovedet, uden at ville det. Det gider jeg ikke. Every time that she gets close, yeah, she pulls me. We're going on a trip in our favorite rocket ship. Nu skal vi altså finde den der dag, hvor vi kan søsterhygge. Bare os to nu, hvor Ida hun jo er i USA. Så jeg tænker den 27. Kan du det? Mathilde? Nå, ja. 27. Desværre, jeg skal ud og spise sammen med Sasha. Okay, hvad så med den 29. Fødselsdagsfest hos Hanna. Okay, så lad mig tænke. Hvad med... Kan du så der den 1. august? Hej. Ja, 1. august. Der skal jeg ind ved biografen. Du bestemmer, hvad vi skal se. Hej, vi ses. Nå, sagde du noget? Nej, det er meget. Okay. Men jeg tænkte på, om du ikke lige vil hjælpe mig med min matematik. Hey, hvad synes du egentlig om den her farve til mig? Jeg spurgte. Kan du lide den? Jeg spurgte. Altså, jeg ved ikke, om den bliver lidt for lys til mig, hvor jeg har fået lidt farve, men jeg synes egentlig, den er fin nok. Jeg spurgte, om du vil hjælpe mig med min matematik. Altså, jeg har ikke lige tid. Jeg er ved at gøre mig klar til en date, så du må altså lige vente lidt. Men hvornår skal jeg søsterhygge dag? Det har jeg ikke tid til. Og for resten, ikke? Så har jeg lige købt en ny kjole, og jeg synes den klæder mig mega godt. Men jeg tror lige, du skal se den, fordi at, du skal også lige se, at den klæder mig godt, fordi jeg elsker, når folk siger, at tingene klæder mig godt. Glæder du dig egentlig til din fødselsdag? Altså, det er jo i overmorgen. Jo, helt vildt meget. Har du fået en gave? Har du fødselsdag? Ja, det har jeg så ikke lige haft tid til. Du ser godt ud. Så spørger jeg bare mor. We're going on a trip in our favorite rocket ship. Okay, nu skal I bare høre. Okay. Jeg starter fra morgenstunden af. Nu er det vist selv. Jeg ved ikke helt. Kom sådan, og så stod jeg sådan op, gik jeg sådan og tog mine futter på. Så skulle jeg tage min smøreste med. Så tog jeg et ordentligt klat på den og bare... Og så skulle jeg smøre den ud. Den blev ikke ud til kanterne. Jeg hader mad, der er ikke ud til kanterne. Hvad var det, du gerne ville sige? Og så, det kommer lige om lidt. Og så var det altså, at så skulle jeg op i skole. Så har vi dans, så har vi frikatar, så har vi læskefilet, nej, og så har vi banal, så har vi billeder, så har vi æggetar, så har vi læskefilet. Hallo! Er det ikke bare mega funny? Altså... Synes I ikke også det? Det gør så virkelig ondt, og så vi skærer en ben af eller sådan noget. Hun har den, der smører min smør helt ud til kanterne. Nej, dog. Jeg tror, jeg kan høre, mor kalder. Nej, vent nu lige lidt. Der var sådan noget grønt på mine frikadeller. Jeg kan jo fortælle jer resten i aften, fordi jeg er ikke engang noget henvejs. Skal der lave lektier? Du går bare sådan godt med din der historiekører. Ja, jeg fik 10 til det. Ej, det er ikke. Vi skal snakke Mark. Han har lige slået op med mig. Han hedder Martin. Jeg er så ked. Martin. Han var så sød. Altså, han er jo ikke lige så sød som Andreas, som jeg var kæreste med i sidste uge. Han hedder Anders, ikke? Så Anders, det er sgu da lige meget, hvad fuck de hedder. Jeg er mega ked af det nu, og nu overvejer jeg det, hvis jeg går tilbage til Simon, som jeg datede sidste år. Han var så sød. Det var ham, der var Mark. Var det ham, der var Mark? Om for helvede, mand. De skulle sgu da bytte navn, når jeg siger det. Ham, jeg datede for 2 år siden. Ham kunne jeg også gå tilbage til. Han skrev forresten til mig i går. Altså, jeg er jo single nu, og jeg kan ikke klare at være single lige mere end en dag ad gangen. Synes jeg skal skrive til ham? Værsgo til ham. Ej, tak. De kommer bare med de bedste råd. Det var der, hvor det var, at... Hvad fanden var jeg skulle sige? Tænker du på? Kan du også sige? Hun er typen, ikke? Ja, jeg er nummer 1, ikke? Pause. Virkelighedspausen. Undskyld, er jeg spændt der?
Jeg sidder nemlig. Nej. Det gør hun kun. Jeg kan ikke.